Ja, jeg skal prøve. Hvad nu? Du skulle se dig selv. Det er ikke sikkert, det bliver særlig godt. Marmus, den der portøren skinner helt ind i billedet. Gør den det? Gør den det? Dengang vi optog for 4 år siden, der optog vi det op 6 gange. Fordi der er ingen af os, der sådan er helt teknisk vidunderlige. Så. Ja, det skulle være klaret det hele. Sådan. Så må de godt komme. Ja. Nu vil vi gerne vise et stykke, som hedder Kan han lyse, og det foregår en skoleklasse i 1880'erne. De medvirkende er læreren, som spiller til Birgitte. Har han ikke engang lært at sige herrelærer og undskyld herrelærer? Nå. Lise, som spiller til Rikke. Tror du ikke, at Katrine vil lave lektier med mig i dag? Det tror jeg ikke, hun gider. Nå, undskyld, det burde du bare. Christian, som spiller til Linda. Hvad skal du? Jeg vil lave lektier. Hans Peter, som spiller til Tina. Det er altså min mors bluse. Anne-Katrine, som spiller til Mia. Jeg skal lege med Christian der efter skoletid. Nå, eller Lisa har ellers spurgt, om du vil lave lektier med hende. Hende? Ej, det gider jeg. Det ser jeg gratis. Ole, som spiller til Katrine. Ja, og jeg skal hjem om ugen nu, så jeg er forældet. Der lugter. Margrethe Pers datter, som spiller til Rikke. Okay. Jeg kan faktisk se mine nye sko. De er pæne. Ja. Nu begynder stykket. Og færdig som det roder. Op og stå. Ja, så er det ned. Ja, så tager vi navnet af Robert. Lise? Ja, han er. Anne-Katrine? Ja, han er. Christian? Det hedder ja, han er. Ja, deres majestæt. Hans Peter? Ja. Det hedder ja, han er. Ja, han er. Op og stå. Ja, han er. Ole? Hvor er Ole? Han kom for sent der. Han skulle malke. Nå, ja, vi kan da læse på frem. Hvad side? Nej, vi skal lige have en morgensang først. Ja, den kan du sammen. Vi kan slå op på nummer 82. Må jeg godt sætte mig der? Ja. Er alle klar? Ja. Nu vågne alle husfugle små, de flyver fra reden og sjove. De frise vor Herre så godt de formår, vi takker for livet og lyset med fløjtende tone. Ja, så kan I tage læsebogen frem.
Katrine, hed ordentligt. Christian, du skal begynde. Det er 56. Ja. Ja. Så i gang. Den modige kusk. Der en kusk, som var før til København med et stort Læs. Det gør jeg jo også. Der står læs. Det er læs med varer. Læs modtog betaling af Høgeren for de varer han bragte ham, fik han til lige en del andre penge som Ja, det er noget hø. Hvor længe har du læst på det? Længe? Hvor længe? En halv time. Hvis du så har hørt, så har jeg jo en. Jo, jeg har 5. Nå. Ja, Lise, du kan gå videre. Som Høgeren flyttede hans herre, så stillede ikke op til mindre end 1200 kroner. En mistænkelig person, der havde fejl ved beslutte at røde den store penge, som kusk, når han udførte det følgende måde. Han forlod byen noget, så kusken denne den kom kørende bag, når han måtte sidde op og køre med mod at betale en krone. Hertil svarede kusken, og så ben, så vil du gerne køre med, men dine penge kan du vel selv trænge til. Den fremmede takkede til op, og han var en snak som styr, som underholdt kusken hele vejen. Blandt andet sagde han også, den hund han har der, ser mig ikke ud til at stå synderligt. Jo, netop, svarede kusken. Det her, den er meget så god i en staldbåd, og den tager sin mand som ingenting. Så hvem skulle tro det, sagde den fremmede og blev noget sjovt til at vide. Han af morgenstunden foreslog en kusken, at de skulle støje og gå lidt for at varme fødderne. Da de nærmeste skoven trak han sig tilbage, da han syntes, at det var Ja, lige så har det det hele. Ja, du er fint lige. Ja, han Peter, så kan du igen sende det. Meget. Ja. Det er noget med en kusk, som tog til byen. Hvilken by? København. København, ja. Videre. Og så var der en, der sådan havde så mange penge. Så spurgte han kusken, om det han måtte komme med. Det måtte han godt, og så Dit sprog, Hans Peter. var Dit sprog, du siger hele tiden. Og så. Varierer dit sprog. og så tog de videre næste morgen, og hun, jeg kan altså ikke hun der så. Nå, ja, så er det godt. Så vil vi kigge på historien til i overmorgen. Hvad er den historie? Anne-Trine? Tapet af Slesvig. Ja, Tapet Slesvig. Rigtigt. Og hvornår var det tabte ved Slesvig? Der er Anne-Trine? I 64. Det er rigtigt. Det var der, de danske soldater kæmpede som tapper og viste så stor en fædrelandskærlighed. Men så i 64 havde preusserne og østrigerne fået den tanke, at Slesvig skulle høre til dem. Hvad gør? Nelly og Ole. Husk mig sagde bare til mor, så kunne jeg ikke nå det. Sæt dig på din plads. De slår op, at de læser. Side 56. I hele Frederik den 7. regering, havde Danmark stadig stridigheder med Tyskland, hvad det let kunne skaffe sig lejlighed til, da Holsten og Lauenborg hørte med til det tyske forbund. Ja, det kan man holde en pause. Ja, det her det sker næsten hver dag. Enten er det Ole, eller så er det Christian, der kommer for sent. Husk på en dag skulle mure, husk på en dag skulle mælke, husk på en dag skulle flytte kreaturen, husk på mig her og husk på mig der. Nu har vi haft en skolelov i omkring 70 år, og for mange stadig under nogen kan synes, børn skal lære noget. Læse, skrive, regne, bibelhistorie, fædrelandshistorie og geografi. Selvom de kun går i skole hver anden dag, og selvom de har fri både når det står så høfligt, og nu også når de tager ordene op, så er det som om det er for mig. Se på den her første klasse. Her går det i 4 år. 1, 2, 3, 4 år i første klasse. Og så 3 år i anden klasse. 1, 2, 3 år i anden klasse.
Og så ud, når de konfirmerer. Ud på gårdene, ud på godserne. Her er der ingen, der spørger, om de kender bibelhistorier, fædrelandshistorier, om de kan læse eller regne. Nå, nu må vi videre. Så tager vi regnebogen frem. Og Lise, du kan tage den første opgave. Nummer 82. I en skole er der 48 drenge og 45 piger. Hvor mange børn er der i alt? Hvad er det så? Nej, Hans Peter. 83. Ja, det er rigtigt. Så tager den næste. Hvor mange stykker på en anens længde kan en stærkest af 15 grader, når hver frem 6 alen lang? Ja. Hvad lille, det er mit stykke, hun skal ikke altid. Det bliver 90 grader. Lærer, hun sagde, hun fik nok job, hvad du sagde. Stop med tid! Skal jeg så syge dig og høre dig, når vi tager det her. Han kommer herop. Ja, det var færdigt, det var lige. Så kan du her. Så får du på knoerne. Au! Au! Okay, så kan I sætte sig og høre det sagt en gang. Og han ikke forstået noget som helst. Skal jeg også læse spændsbrædet? Nej. Nå. Ole, du kan tage den næste opgave. En for et mælk koster 14, hvor meget koster så 2,5 kroner? Nej. En for et mælk koster 28, hvor meget koster 2,5 kroner? Meget koster en pot. 28. Meget koster så 2 potter. 14. Nej. Hvor meget koster en pot? Læs nu ordentligt efter. Heldigvis. 14. Hvor meget koster så 2 potter? 28. Og en halv pot? 7. Ja, det er rigtigt. Og hvordan finder du så ud af, hvad 2,5 pot koster? Er du fri det? Men jeg kan 2 karten her for sammen. Ja, hvad kommer så? 2,5 pot. Og hvad koster det? 35 øre. Det er rigtigt. Skal vi sige talramsen? Nej. Jo, og stå. 7 gange 7 er 49, træsko i en bogreol. 7 gange 6 er 42, bøger i en lænestol. 7 gange 4 er 28, slemme drenge, der vil lyve. 7 gange 8 er 56. Ja, vi kan vel holde en pause. Vi kan holde frikvarter. Ja, Ole er faldet i søvn. Lillebo, lad du stå, for det er dig, han tål. Jeg vil ikke være med. Nej, det går godt. Det er mig, der hedder Ole, og det er mig, der næsten altid kommer for sent og falder i søvn. Jeg kan ikke holde mig ved. Jeg står klokken 4:30, og så skal jeg i gang med mækken. Og før for dag og først begynder at møde. Om sommeren farer jeg frem og tilbage mellem gårdene og markerne, fordi jeg skal flytte køerne 3 gange på en formiddag. Så skal de normale søvnbrød. Senere køren ud igen og flytte 3 gange til. Om sommeren er det værd. Her vinteren på husgården til en lukkekonkurrence. Det bliver han ved med lige til om aftenen. Og det er så træt. Min mor har altid sagt, at det skal være en god dreng og husgården siger. Så er det for 10 kroner for et halvt år, som faktisk går 14. Du står ikke, Trine. Hvorfor er det altid mig? Det er dig, der vil have en billebog. Hey, så står det her. Ja, jeg kan mærke det her, Peter. Det gælder ikke. Det er bare ikke dig. Nej. Ja, Henrik, nu har jeg dig. Nu ved jeg, det er dig. Og hvad så? Ja, så fint. Sådan stande der. Hvad skal vi tage i dag? Hvordan kan Trine? Lille husbarn, jeg skader dig. Tænk på din fader i himmerig. Han er så ond, han er så dum. Alle kan stå fast imod. Anne-Katrine. Hvad var det, du ville sige? Den du noget fint på?
Ja, det kan du godt sige den igen. Lille gudsbarn er skadegarn. Tænk på din fader i himmeriget. Han er så rig, han er så god. Ingen kan stå hans magt. For gudskelov. Det kunne godt have været bedre. Christian? Christian, det er mit yndlingsfag. Nej, ikke igen. Fløden og kæden. Føden og klæden. Føden og klæden. Lus og hjelm. Hus og hjem. Hus og hjem. Skuldergud. Engle. Børn. Engelbarn, det stod der ikke i mit hjemmeværk. Skuldeguds børn. Skulderguds børn går vildt i himmerig. Skuldeguds børn går vild om dem. Sæt dig! Det kan du jo ikke. Du kan skrive hele dagen til i morgen. Lav! Det kan du snakke lige. Føden og klæden, hus og hjem. Skulderguds børn og vildt om dem mennesker. Det var kultur og hjemmebørn og færdig overbygning. Det var lidt for hurtigt. Mange der skal stemme en gang til. Føden og klæden, hus og hjem. Skulderguds børn går vildt om dem mennesker lever af Guds ord hjemme har børn, hvor fader bor. Guds lov. Ja, det er flot. Ja, hvad så? Den er 5 minutter i 3. Jeg skulle have fri. Nå, jeg skulle du bare med dig. Og nu må du sige, Lise. Jeg har min bog. Lærer. Helt ærligt. Bogen sagde, hey, tid. Lise i vores timer. Det var ikke mig. Det var Ole. Nej. Ved du hvad? Jeg sagde ved siden af dig. Det var Ole. Jeg kunne høre, det var dig. Sæt dig så. Det lugter ikke. Nej, det var... Det var Ole. Nej! Tro mig, Ole, der lugter slet ikke af noget andet. Det var Ole. Nej. Nå, så er det dig, Christian. Nej, jeg filer aldrig. Men der stinker. Gør noget en dag. Det var altså Ole. Der er ikke Nej, noget. det var... Nej, du må se vel aldrig nok. Nej. Er der ikke nogen, der kan sige tallene der? Nej. Jeg kan ikke huske min fjerde, så jeg kan huske mig. Lille Nej, det kan man ikke. Skader dig. Tænk på din fader i himmeriget. Han er så ond. Han er rig, og han er god, og Han er rig, og han er god. Inden han står hans fastemod. Det er mig. Nå, er det bare dig, der er Christian? Du tager jeg indenfor. Det drejer sig om Knud. Han er selv stor til det tjeneste bøgen, og så tænkte vi, så har Marius forresten sagt, at han kunne finde en plads til ham og fæste ham. Jamen, du ved jo godt, Margrethe, Knud ikke er fyldt til 14 år. Ja, men Marius siger da ellers, der er noget med, at man kan få dem ud af den øverste klasse, hvis de ellers arter. Nå, bare de er fyldt 13. Ja, men han har meget at lære endnu, Knud. Ja. Hans Peter! Det vil jeg ikke se igen. Du er en skamkrog. Au. Ja. Ja, jeg synes nu både, at han kan læse og regne mere, end jeg selv har lært den der. Og det er så meget, Det klipper med bibelhistorien og fædrelandshistorien. Ja. Så er det her, de skamkrog. Ja, hvad så? Hans Peter? Ja, godt. Nå, de to bliver halvt på skoletid. Nej, ikke igen i dag. Jeg kan ikke se, hvad den skal bruge. Bibelen står for om en valg og en færdig, står for en kommune og køer. Ja, så må jeg vel snakke med præsten. Så kommer vi igen på dage. Så får vi se. Ja, men så farvel da, Margrethe. Farvel. Farvel. Ej, hvor meget smukt. Op på dagen. Ahem. I kan vel få fri for resten af det. Ikke jer to, ikke jer to. Kom så her. Det gør mig. Han finder dig godt. Nej, ikke mig. Au! Jeg skal se med til pizza. Au! Så er det dig. Kom så her. Og nu... Godt, det er det kan godt være. Det du godt af. Au, au, au! Du må ikke se ham. Det gør ondt.
Medvirkende var her lærer den spil, så Birgitte. Lise og Margrethe Pers datter som spil, så Rikke. Hans Petersen spil, så Tine. Christian spil, så Linda. Ole som spil, så Katrine. Anne-Katrine som spil, så Mia. Ja. Fik du noget i kassen? Jeg håber det. Ja, nej, du har den stående, du kan se, ikke? Ja, jeg kan se fjernsynet. Jo. Nej, hvad er der i morgen? Hvis jeg, jo, for den står bare sådan. Sådan kan den jo bare stilles jo. Nej, I må endelig ikke træne. I må ikke træne. Nej, I må ikke holde hænderne for. Hvad sker, hvis du filmer fjernsynet, Magne? Krav, nu skal vi passe på dine fødder. Krav, dine fødder. Prøv at filme ind i fjernsynet. Hvad mener du? Film ind i fjernsynet. Nå, film til sluk produktørerne nu. Ja, så sluk det. Er det her? Søren, sluk lige produktøren. Hvor er Heidi henne? Hvor er Heidi? Det er ikke dig, der vil så gerne fotografere. Hvad så får vi resultatet og se med det samme? Ja, skal vi lige prøve at kigge? ikke bliver fotograferet. I skal lige sætte det ned på gulvet, så kan jeg lige tage lidt af det, hvis... Nu håber jeg, vi det er der. Nej, kun 2 minutter. Ja, vi skal se, hvordan det ser ud i virkeligheden.